ikke, om han rammer Edwards i ansigtet her, hvor det er Chowdhury, der ligger ind. Der er jo heller ikke nogen Jamie Vardy. Stoppede i klubben i forbindelse med nedrykningen og leder i øjeblikket efter en ny klub. Helt i starten af sommeren var Leeds også nævnt som en mulighed. Og han er jo altså uden kontrakt i øjeblikket, så han er ikke afhængig af, at det skal være, mens transfervinduet fortsat er åbent. Han vil kunne skrive kontrakt med hvilken som helst klub når som helst. Der vil formentlig ske noget. Også højt kan blive svært for Leicester. Some watery sunshine above the valley. One win, one defeat. And they're already out of the Carabao Cup. They were beaten by League One Huddersfield on penalties. Leicester in that first round tie. Edwards lever endnu for Charlton. Casey. Så Clowley apter med. Indlæg, som Okoli kommer på. Campbell. Afslutning. Mere Campbell. Og for Chowdhury bliver til hjørnespark nummer 8. Ja, det er en kamp, som også lever bedre her i anden halvleg. Det er jo altså også tit, når der kommer scoringerne, så sker der et og andet. Come on, you Reds. Vi smider den ind med det samme. Det er lige før, der kommer lidt problemer her. Stolacic i anden omgiver. Og det vil altså være første gang siden januar måned, at de vinder på fremmed græs. Leicester, hvis det lykkes. Nu er både Jeremy Monga og også Lewis Page skulle mærke, at de var oppe og spille blandt voksne nu. 16 og 17 år gamle er de to. Kunne være blevet rigtig, rigtig giftig. Campbell over for Soumaré. Ja. En lille smule tilbage i banen. Her er han. Charlton fans ned mod Leicesters. Leaburn, han er ikke super hurtig. Jeg kan godt se, hvorfor han er valgt frem for Kelman. Men han mangler noget i hurtighed. Mål i 45 kampe i League One i sidste sæson for Blackpool. Han er småtræt. Og et par gode spændende offensivspillere siddende ud. Charltons forsvar, som også skal have ros. Han havde jo altså holdt nullet i 2 kampe op til det her. Det er ganske svært at score mod. Der har været virkelig svære at besejre her på The Valley. Mulighed ved at opstå. Leaburn skal have sluppet bolden og komme ind i feltet selv. Apter på højre. Nej, han skal have den til venstre. Han bliver tvunget ud til sit højre ben. Det er ikke lige så... Jeg kan godt fornemme, at der godt kunne være et mål mere i det her opgør. Leicester skal ikke vide sig sikker. Her kommer der måske noget fra Conor Coventry. Sagt 11. hjørnespark.